alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi filme en altså sådan en taste test på noget slik, vi ikke har smagt før. Fra vores altså den er ikke sponsoreret, men fra vores lokale købmand. Og det skal lige siges, at videoen er ikke sponsoreret eller noget. Og vi har prøvet at filme den. Men det gik galt, så og der var vi næsten færdige. Så det meste er jo egentlig, vi har egentlig smagt på det, men der var faktisk kun én ting, vi ikke nåede at smage på, så det var sådan lidt. Så men jeg tænker, at vi starter bare igen. Ja, vi prøver en gang til, så lad os se at komme i gang. Okay, vi har så åbnet poserne også. Ja, fordi den vi første ligesom har smagt på er det. den her. En bølgechips fra Kims, og så er det med havsalt. Ja, og de er sådan nogle grove chips-agtige. Kan I læse lige det, der står sidste først på? Sprøde fuldkornsbølger, der knaser så højt, at man har svært ved at høre efter. Okay, den her. Og de ser sådan her ud. Ja. Okay. Og igen, stjerner fra 1 til 10, eller hvad? Ja. Okay. 3, 2, 1. Jeg tænker, at de her, de får en 7'er. Der vil give den en 8. Okay, den næste ting. Det er, denne her, det er sådan en popcorn. Popcorn. Med sådan noget... det er sådan lidt orange ud, hvis I kan. Ja, det er sådan noget med noget italiensk krydderi-agtigt halløj. Sådan tomatagtigt. Det dufter virkelig meget tomat. Okay, ja, 3, 2, 1. Og den var mega godt. Den smager sådan en italiensk kødsovs. Ja, og sådan... Og så også lidt pizza. Okay, men skal vi så vise den næste ting? Så, jamen, vi skal lige give den stjerner. Okay. Så det tænker jeg, det får en... også en 7'er. Ja, det vil jeg. Okay, det næste, det er nogle Mentos. Med smoothie smag. Ja, der er sådan strawberry shake og banan shake og peach shake. Det er ikke smoothie, det er milkshake. Ja, okay, skal vi starte med jordbær? Jordbæren, og den er sådan lidt lyserød i den. Lyserød, det er svært at se på kameraet lige nu, men 3, 2, 1. Okay. Jeg tænker, den smager meget Mathilde. Milkshake. Ja. Nu er jeg også så sjovt. Jeg vil give den en 6'er. Jeg vil give den 6,5. Skal vi tage den fersken, eller? Fersken? Det er sådan lidt orange. Den er orange. Men det er virkelig svært at se på kameraet. Ja, fordi de er meget, det er sådan pastelfarvet, så de er meget lyse. Det er meget lyse, ja. 3. Så de ser hvidt ud på kameraet. 3, 2, 1. Au. Den smager bare fersken. Ja. Den får også en 6'er. Nu giver den stadigvæk en 6,5. Og så har vi bananen. Jeg har noget tyng lige nu. Okay, den næste det er en banan. Og den er så gul. Ja, no shit. 3, 2, 1 nu. Den smager banan milkshake fra Ikea. Eller McDonald's. Wow. Og det kan godt være, at vi lige smaskede lidt, imens dem her. Men de er virkelig også hårde. Ja, jeg tænker, at den får en 7'er. Ja, skal så vise inden den her. Jeg giver den også en 7'er. Den var lidt og så har vi sådan nogle black and white bars. Og vi kommer altså til at spise. Og vi har jo allerede spist lidt af det, så... Men altså, Men det er jo fordi, at og så er der sådan en stribe i. Ja, det ser sådan her ud. Er klar?
3, 2, 1. Det smager bare Oreo. Ja, original. Men ikke sådan kun Oreo. Den smager lidt anderledes. Den har også en anden konsistens. Ja. Hun får virkelig sorte tænder der. Men det minder om Oreo. Og så, det er fordi, ja. Hvor mange giver du den? Jeg vil nok give den... Jeg giver den... Jeg vil give den 7. Det gør jeg også. Den sidste ting, det er den her. Toffee bar. Og det er... Og næsten, dem har vi så ikke smagt. Det her, det er næsten det samme som... Ja, det var den eneste, vi ikke nåede at svare. Og det her, det er sådan... Det er jo så ligesom dem her, og så er det bare med karamel. Og så er der jo så også nogen, hvor det er chokolade, og så ligger der Smarties ovenpå. Og så er der også en med som hedder Party Bar, og så er der nogen med popcorn. Og vi har smagt Smarties, eller de her Party Bar, og så dem med popcorn. Og så nu også de der black and white. Sådan ja, indpakningen ser sådan der ud. Det gør den med alle. Ja. Det er så lækkert. Det er virkelig lækkert, det der. Siger du, og så åbner du den forkerte. Sådan her. Og det er sådan en sort stribe, eller sådan en mørke. Jeg tror, det er chokoladestribe. Ja, det ser bare sådan her. Det ligner egentlig bare sådan en med lille chokolade, og så med en mørk chokolade hernede. Er du klar? Ja. 3, 2, 1. Nå, men det er sådan lille chokolade, og så en mørk chokoladestribe, men så er der karamel inde i midten. Ja, og sådan en karamel inde i midten. Kan I se det? Jeg ved ikke, om I kan. Det er sådan... Det smager faktisk mega godt. Inde i midten er der noget karamel. Jeg synes, de er meget gode. Ja. Og det er også bare sådan... Jeg vil nok give den... Der er sådan alligevel lidt meget chokolade. Så jeg synes... Det er ikke sådan noget, man skal spise mange af. Nej. Så jeg tænker, den får... Jeg vil kun give den 5. Ja, jeg synes også, den får en 5'er. Og det var egentlig alt for, hvad vi har i dag. Vi nåede ikke så meget, men altså vi var også bare lige noget, vi kom i tanke om det. Det var bare lige sådan, vi fandt lidt. Ja, og så tænkte vi, så kunne vi ikke og så tænkte vi, så kunne vi lige så godt. Det var noget, vi ikke havde smagt før, og så vil vi lige vise jer det, hvis det er, I ikke havde set det så. Jeps. Ja. Men var det ikke bare det? Men det var vel bare det. Ja. Det var alt for i dag, og så har vi faktisk kørende, lige nu der er vi i gang med noget hemmeligt, noget vi ikke må sige til, som vi skal bruge til kanalen og sådan noget. Og lige i dag, der blev der lidt dårlig kvalitet, fordi at vi filmer ikke over det, vi plejer at filme, fordi at det kunne vi åbenbart ikke lige i dag. Der var lige lidt problemer og sådan noget teknisk. Problemer. Ja, nogle tekniske problemer. Sådan nogle hader vi alle sammen. Det er en kjole til mig. Det er det ikke. Nej. Så ja. Men lige altid, jeg har spildt, fordi der er den der. Nå, ja. Men det var alt, hvad vi har for i dag. Ja. Ja. Så det var vist alt. Og så vil vi sige, husk at like, hvis I kunne lide den her video. Og hvis du er ny på kanalen, så må du gerne abonnere, hvis du ikke allerede har gjort det. Altså, ja. Hvis du gerne vil se mere til os, selvfølgelig. Du skal ikke, hvis du ikke vil. Kommenter forslag til nye videoer, eller hvis du har hvis du har et eller andet, du godt vil sige til os, så kommenter det. Og så har vi en Instagram. Det kommer til at stå sådan hernede. Kommer det til at stå. Hvad vores Instagram hedder, som I også gerne må gå ind og følge. Og der poster vi et nyt billede hver evig eneste gang, at der kommer en ny video op. Jeps. Så ja. Det var vist det. Ja, men vi vil ellers bare sige tak fordi I gad at se med. Og ja. Hej. Hej. Hej.